et spændende emne som vulkanisme i historisk tid, melder rejseleder Henning Andersen København sig med, og som dommer magister Asger Kent Petersen. Velkommen. Ja, nu skal vi se, hvilke udbrud det her kan føre til, hva'? Ja, første spørgsmål. Ved nogle stærkt eksplosive vulkanudbrud rejser sig en askesøjle, der kan nå mere end 30 km op i luften. Efterhånden antager askeskyen form som et pinjetræ. Hvad kaldes denne udbrudsform? Den er benævnt efter en historisk person. Undskyld. Plinius den ældres, efter Plinius den yngre, der beskrev Plinius den ældres død ved Vesus udbrud år 79. Men kalder den for den pliniske udbrudstype? Det kunne ikke være mere korrekt. Det kunne ikke være mere korrekt. Ja. Pliniansk. Pliniansk, ja, okay. Vi kan sige Plinius-typen. Ja, Plinius-typen. Alt var i orden. Ja. Jeg synes bare, det var sådan, pliniansk er sådan et dejligt ord. Ja. Man kan nogle gange få lyst til at sige sådan et dejligt ord, ikke pliniansk. Nå ja. Pliniansk. Ja. Så tager vi nummer... Jo, jeg vil godt fortsætte. Gør vi det? Ja, det synes jeg. En europæisk by med ca. 80.000 indbyggere ligger inde i en vulkansk indsynkningsstruktur, en såkaldt caldera. Ja. Ja, vent lidt. Undskyld. Jeg har meget på hjertet endnu. Store jordskorpebevægelser og mange jordskælv har inden for de sidste år antydet, at et magmakammer er ved at udvide sig under byen, der har den tvivlsomme ære at høre til blandt jordens allermest vulkantruede områder. Hvad hedder byen? Pozzuoli. Pozzuoli, rigtigt, der ligger i... Ved Napoli-bugten. Ved Napoli-bugten, ja. Helt korrekt. Bravo. Ja. Pozzuoli. Ja. Sofia Loren er forøvet født i Pozzuoli. Sofia Loren, ja. Fortæl lidt om hende, mens vi er jo, hun er født og opvokset i Pozzuoli. Ja, absolut. Så ved vi det. Hun er også en vulkan. Det er derfor, den er vulkantruet. Ja, skal vi... Jo, jeg synes nok, vi skal fortsætte. Vi fortsætter. Ja, det synes jeg. Spørgsmål 3. I årene 1963-67 opbyggede et langvarigt vulkanudbrud den islandske ø Surtsey. 10 år tidligere, altså 1957, startede i Atlanterhavet et andet undervandsudbrud, der også ledte til dannelsen af en ø. I hvilken øgruppe skete det? Ja, det var Azorerne. Azorerne. Jeg har hørt det. Ja, Azorerne. Ja, Azorerne, og det var øen Fayal. Fayal, rigtigt, øen Fayal i Azorerne. Helt siger, korrekt. Ja. Øen Fayal. Det kommer sådan, hva'? Også det vidste de. Men de også har det rigtige svar på spørgsmål 4? Det ved jeg ikke. Vi skal prøve. Ja, det synes vi jeg forsøger. Bestemt. Ja. La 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 la. De indforståede vil forstå, hvad der var, jeg nønnede her. Ja, den gamle revyviser, kender du den? Ja, jeg har altid været på vulkaner. Ikke altid, men jeg har været på vulkaner. Ja. Det passer ikke, hvis måske melodien altid bliver ikke plads til i melodilinjen der. Ja, spørgsmål 4. I tidsrummet ca. 1963-65 var jordens gennemsnitstemperatur ca. en halv grad Celsius under normalen. Dette sættes i forbindelse med et bestemt vulkanudbrud i 1963. Hvilket? I 1964... 63, 64. Et bestemt vulkanudbrud. Altså, jeg ved ikke, om jeg må spørge, hvilken type, altså, er der noget... Jeg læser spørgsmålet. Ja, tak. I tidsrummet ca. 1963-65 var jordens gennemsnitstemperatur ca. en halv grad Celsius under normalen. Dette sættes i forbindelse med et bestemt vulkanudbrud i 1963. Ja. Hvilket? Nu er jeg klar over det. Det er vulkanen Agung, der ligger på Bali. Agung på Bali! Ja, ja. Lige præcis! Ja. Agung på Bali.
Vulkanen er Agung, A-G-U-N-G, kan jeg stave for de interesserede, som altså lå i Indonesien på Bali. Ja, den ligger der stadigvæk. Den ligger der stadigvæk, jo, siger de det, ja. Jo, der ryger temmelig meget. Og den ryger meget. Altså, der står røg aske op af selve toppen på den. Ja, det var spørgsmål 4. Jeg ved ikke, om vi skal stoppe her. Nej, jeg synes nok, vi skal fortsætte. Vi fortsætter. Synes Henning Andersen, og det vil vi selvfølgelig efterfølge. Dette varme ønskespørgsmål 5 lyder. Den amerikanske videnskabsmand Benjamin Franklin skrev i den sidste fjerdedel af 1700-tallet som den første om sammenhængen mellem vulkanudbrud og jordens klima. Der var iagttaget en mærkelig blålig dis over Europa, og det blev efterfulgt af meget koldt vejr. Fra samme tid er påvist et svovlsyreberigt lag i Grønlands indlandsis. Hvilken bestemt vulkansk begivenhed sættes i forbindelse med disse fænomener? Altså i slutningen af det 1700-tallet var det... Det sidste fjerdedel af 1700-tallet, ja. Ja, det var 1783, det var det store Laki, Skaftaudbrud på Island. Altså Laki, eller Skaftaen kalder vi den. Helt korrekt. Korrekt, siger dommeren. Det var det 5. spørgsmål. Ja, hvad siger? Jeg synes, vi skal prøve et til. Vi tager et til. Ja. Til 24.000. Ja, jeg synes, tænk, vi skal. 24.000. Ja. Spørgsmål nummer 6. I vulkanisme i historisk tid. Kun én gang er et vulkanudbrud startet op gennem et borehul. Boringen var 1134 meter dyb, ja, og der kom ca. 3 tons vulkanske materialer, ja, op gennem borehullet. Ja. Vulkanudbruddet varede ikke mere end 20 minutter. Hvor, nej, skete det? Det var Krafla på Island. Krafla, K-A-F-L-A, Krafla på Island. Det var dog fantastisk. Ja, vulkancentret Krafla. Krafla, det... Ja, de har vel set det også? Nej, det har jeg nu ikke set. Men det er første gang, at et menneske, altså vi mennesker på jorden, altså har boret et hul ned igennem skorpen, og hvor magmaen altså er strømmet op igennem som lava og har dannet en vulkan ovenover. Det skal man altså være forsigtig. Man skal passe meget på med det i hvert fald. Det skal du altså ikke gøre. Men som rejseleder har de vel set en række af disse? Jo, jeg har været på specielt Syditalien, også i Island, Hekla og... Ja. Sortsej og Hæmæ og de der vulkaner. Ja, kender jeg ved ikke, Henning Andersen, kan 48.000 friste dem? Ja, eller? Det. Nej, jeg tror, jeg stopper her. De stopper her! Ja, det kan da godt være, det var klogt. Det ved man jo aldrig, hvad der gemmer sig i den 7. kuvert. Og nu er vulkanen jo et meget stort område, som man kan... Vulkanen er et stort område, ja. Der kunne godt være en eller anden lille besværlig ting der. 24.000 kroner, det ved man, hvad er. Det ved man. Ikke? Jo. Ja. Tillykke med dem, ja, Henning Andersen. Tak for det. Tillykke med dem. Tak. Hjertelig tillykke. Jo, tak. Din viden om vulkaner er imponerende. Tak. Men jeg vil håbe, at du vil bruge dine penge til at se nogle rigtig spændende vulkaner. Ja. Men også, at du ikke går op på en vulkan, der er så spændende, at du ender med at springe i luften. Nej, det har jeg været enig. Jeg skal nok blive mig. Tak, Jørgen, til Penn Bittersen. Tak. Tak for det. Tak.